eller måske netop ikke. For en ny undersøgelse viser, at de fleste unge er 16 år, når de har deres seksuelle debut. Og det tal har faktisk ikke ændret sig de seneste 50 år. Og det kan overraske, siger professor Christian Gravgaard, der står bag undersøgelsen. Eller hvis ikke kører motorvejen. Der har han bare kæftet det. Ja. Han er ligeglad. Han kan bare hele året igennem. Hver kraftig brugbil, til så er der fire brugere, der vil sælge deres bil. Og på den måde, så kan man altså let trængsel her i København. Hvor fint det er, Thank you.